Nå, venner. Det er lang tid siden. Jeg troede, jeg ville komme tilbage på de sociale medier lidt før. Men det politiske projekt her med Bærenfredslisten var virkelig voldsomt. Og jeg havde brug for rigtig meget tid til at reflektere over, hvem jeg gerne vil være, når jeg kommer tilbage til de sociale medier. Og tiden er nu. Jeg er i Hornbæk. Det er min fødselsdag i dag. Og jeg skal ned og bade. Det er mit ritual. Hver fødselsdag, det startede sidste år, da jeg bevidst besluttede mig for, at jeg vil gerne gendøbes. Det er meget personligt og meget dybt. Jeg har virkelig helet utrolig meget på det seneste år, siden jeg tog den beslutning. Jeg vil virkelig gerne sådan dele min rejse mere derude omkring den her livsstil, og jeg kunne også rigtig godt tænke mig at tage ansvar for ting, der er sket i fortiden, og være den gode rollemodel. Jeg vil bare gerne gøre mit bord rent, eller slæden rent, hvad siger man? Altså, der skal ikke være noget, som gør, at folk, der støtter mig i mit arbejde, at de har mistillid til mig. Det har rigtig mange venner i fortiden gjort. Så det skal bearbejdes. Jeg er virkelig glad for at være tilbage nu. Jeg kan bare mærke den der energi af glæde, fordi at den ting, der har gjort mig allermest glad, det er at lave videoer. Altså det er mit kreative sted. Det er virkelig bare noget, som er blevet en del af mig. Altså det at have en YouTube-kanal, det har virkelig hjulpet mig i at finde ud af, hvem jeg er. Det har virkelig været en kæmpe stor del af min udvikling på godt og ondt. Og nu, i mellemtiden, hvor jeg også er blevet voksen, da jeg startede, var jeg 20. Nu er jeg blevet 27 i dag. Så Det er helt vildt, hvad der er sket på de seneste 7 år. Jeg glæder mig så meget til at dele med jer, hvad jeg har været igennem, og inspirere jer. Det er 13 grader, så ja, det bliver meget koldt, men heldigvis blæser det ikke så meget. Nu vil jeg bare tage ned og bade. Jeg vil ikke kalde det bade. Jeg vil kalde det hop i, hop ud igen. Altså bare lige dyp ned i havet. Jeg vil gerne gøre det, vil jeg gerne mindes om den her dag sidste år. Jeg vil gerne have, at min fødselsdag skal handle om mit forhold til vores skaber. Jeg vil gerne have, at det her, det skal have en spirituel mening hvert år. Ikke at det skal handle om mig og idol worship og gaver og alt det der. Jeg vil gerne have, at det skal være en dag, som handler om taknemmelighed for, at jeg er blevet skabt, at jeg er blevet den, jeg er blevet, at jeg har taget det her bevidste valg. Det er faktisk ikke særlig koldt, som jeg troede. Det er faktisk sådan lidt lunt. Frygten om at hoppe i vandet er ikke så stor. Det er mega lækkert. Ej, hvor er det bare smukt at være her. Og luften er bare, altså der er ikke noget som luften på en strand, altså det er simpelthen så fantastisk. Det er virkelig en af mine favoritstrande, jeg vil virkelig anbefale til jer derude, hvis I mangler en lækker strand og tage hen til at bade, og der er heller ikke nogen sten, så det er bare, det er virkelig, virkelig lækkert. Virkelig, virkelig rart temperatur at bare sidde her og nyde stranden og fuglene, der, eller mågerne, der siger nogle sjove lyde. Blæser lidt, når man kommer tættere på, men jeg er snart klar til at hoppe i. Nu gør jeg det!
igen. Solen er en lille smule fremme. Simpelthen så fantastisk. Jeg har det simpelthen så godt. Åh, det var virkelig bare lækkert. Det var det virkelig. Jeg føler mig bare sådan fyldt af en masse energi. Og jamen, jeg har ikke ord på, hvor fantastisk det var. Det var virkelig, virkelig lækkert. Nå, jeg er nødt til at skifte mit tøj. Min undertøj. Helt vådt. Det er ikke så lækkert. Nothing to see here. Nej, den her bil skal bare støvsuges. Efter det her, det kan jeg godt sige dig. Nå, jamen, jeg føler mig stadig frisk og fuld energi, så jeg vil gå mig en tur i Slotsparken i Hillerød. Jeg elsker bare at gå der. Det er virkelig bare en af mine favorite spots. Så vi skal hjem til Hillerød igen. Det var virkelig, virkelig fantastisk at bade. Jeg føler mig bare sådan fuld af energi. Det er virkelig, virkelig dejligt. Det kan jeg virkelig anbefale til jer derude. En aktivitet, som virkelig giver adrenalin, virkelig... Virkelig bare gør, at du føler, at du er i live, så har vi vandet. Altså, det er virkelig bare fantastisk. Nå, jeg vil køre nu. Nu skal jeg afsted. Woo! Let's get driving. What's going on here? Så jeg er derude, der ser den her knude her, så er det ikke kræft, jeg har fået den tjekket. Det er en lymfeknude, der bare har hævet sig nogen meget. Sådan har den været i et år nu. Jeg ved ikke hvorfor. Har fået den tjekket. Der er ikke noget. Der er ingen grund til at være bekymret. Hvordan? Det er jo god. Sådan der. Let's go! I feel so alive, and that's amazing, oh yeah. I feel so alive, and that's so amazing. Woo-hoo-hoo. I'm driving on the countryside, a beautiful highway is passing by, and I dream to live for pretty someday. But the properties in Denmark are too damn expensive, and I hate that way. I trust in the Creator, help me get there, so I can grow my own foods and maybe get a wonderful family and children. That is my biggest dream of all, getting a beautiful family. You need family, you need family, you need family. That is the thing that the government are trying to corrupt. But they won't do that to me. But they won't do that to me. 'Cause I love family. Oh yeah. Siden jeg var på stranden. Det er blevet rigtig koldt nu.
Det var altså så koldt, som det er nu. Det var præcis sådan, som det var sidste år, da jeg badede. Bare hvor det også lige regnede lidt, ikke? Så det var ekstra koldt sidste år. Men jeg elsker virkelig at gå her. Det er simpelthen så dejligt sted at gå. Med alle gæstene, og der var en van dernede, og jamen altså, jeg synes bare ikke, vi sætter nok pris på naturen, eller det gjorde jeg i hvert fald ikke, før jeg sådan begyndte at gå igennem min egen sådan healingsperiode. Blomster, det er simpelthen så smukt.